I den her uge, der har jeg blandt andet prøvet at lave nudler med ostepops, så jeg har haft tid til at få rengjort min bil både indvendig og udvendig. Og så har jeg også prøvet at lave et mega grinerende eksperiment, og så har jeg også brugt en frygtelig masse penge. Men jeg har også haft tid til at optage nogle sjove shorties videoer, men det hele startede med, at jeg skulle gå en tur ind i fitten igen. Så er det ved at være tid igen til træning, og det er også ved at være noget tid, siden jeg har gjort det sidst faktisk. Jeg har forsømt det i 8 måneder, hvis jeg skal være helt ærlig. Så hvis jeg skal blive sommerklar, så skal der gives gas ind i fitten igen. Vi smækker lige hurtigt en styrketræning også. Hver eneste gang, når jeg laver den her mavetræning, så falder en af mine AirPods altid ud af vejret. Synes jeg er pisseirriterende. Så hvis der er nogen, der har en lifehack til, hvordan du kan beholde dem i hovedet, når du træner, så smid lige kommentar, for det sker altid. Det er en god følelse i kroppen, når det er overstået. Jeg så en video i går med en, der var i gang med at lave nudler med ostepops ovenpå, og så lagde man sådan nogle osteskiver på, og det skulle smage afsindig godt. Jeg har tænkt mig at prøve at undersøge, om det egentlig skulle være lige så lækkert, som det er, de går og påstår. Så jeg har lige trillet en tur ind til Rema, og så vil jeg hente nudler og ostepops, og så vil jeg køre hjem og prøve det af, og finde ud af, om det er lige så lækkert, som de påstår. Så er det bare at suge hjem og teste, om det smager lækkert eller skidt. Så er jeg simpelthen klar til at prøve at se, om jeg kan få lavet den her TikTok-ret. Og det, man egentlig skal starte med, det er at hive fat i en pande. Og så skal du egentlig starte med at fylde den op med noget vand. For det er sådan set det, du skal have kogt selve dine nudler i. Det er det vand her, du fylder på panden. Så jeg tænker, at den skal fylde sådan rimelig godt op. Upsi! Og hvis jeg kan balancere. Sådan der. Og så er det egentlig bare for tændt op for selve komfuret her, den skal egentlig bare på fuld skrald ud af, for det skal egentlig bare op og koge det vand, du har her på selve panden. Og så når du har vandet til at ligge herovre, så skal du have fat i dine ostepops, og så skal du egentlig bare have åbnet op for dem. Jeg er ikke særlig pjattet med ostepops. Så tager du egentlig bare dem og hælder en god chat herop i vandet. Så når du har fået hele alle dine ostepops herop i selve panden, så skal det egentlig bare lige op og koge, så det er, de bløder op i vandet og bliver sådan flydende konsistensmasse noget, og så køler du dine nudler oveni, og 2 skiver ost, og så skal det egentlig bare have lov at stå og koge op stille og roligt, indtil at nudlerne de er færdige. Så jeg skynder mig lige at få lavet det færdigt, og så taste-tester vi til allersidst. Jeg kigger ned på det, så kan du godt se, at det ser faktisk overhovedet ikke særlig appetitligt ud. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så dufter det faktisk også bare af sur røv. Jeg er lidt skeptisk på, om det her det på nogen tænkelig måde kan blive lækkert. Nudler plejer at være godt, så jeg er meget spændt. Jeg er lige blevet færdig med at lave det, og når det er, man sidder og kigger herned på selve tallerkenen, så er det jo egentlig ikke fordi, at det ser helt vildt uappetitlig ud. Det ligner jo bare nudler med noget stærkt noget her ved siden af. Men lugten, den er ganske, ganske forfærdelig. Der er ingen vej tilbage. Jeg skal have gaflen ned i det, og så prøver vi det. Sådan der. Det må være en god chance i hvert fald. Altså, det er sådan nudler med sådan en eller anden cremet ostekonsistens på. Så det er faktisk egentlig ikke, fordi det er ringe. Det dufter bare virkelig dårligt, hvis man ikke kan lide ost som rigtig ostepops og sådan noget. Hvis man skal så vurdere en nudler på sådan forskellige skala, sådan, hvor en 10'er det er bare creme eller creme, og en 1'er det er bare virkelig sådan en tavlig en. Så vil jeg sige, at den her den ligger måske faktisk på en stabil 7-8 stykker. Ja, det er ikke helt ringe. Altså, jeg ville godt have givet den 9, hvis det var, at det ikke lugtede lige så slemt, som det her gør.
så er det simpelthen blevet den tid igen, hvor det er, jeg skal til at have rengjort bilen indvendigt. For når du kigger hernede i bunden i bilen, så er den egentlig bare fyldt med en masse sand og snavs, så her på siderne trænger den til at blive støvsuget om. Ja, nu vil jeg lige hurtigt støvsuge og rengøre den ind i, og så smider jeg den lige hurtigt i vaskehallen, så den bare er shiny igen. Jeg er færdig støvsuget bilen indvendigt. Og så har jeg været ude at investere i sådan noget smart noget, som minder sådan lidt om en vådserviet til bilen, tror jeg det, jeg vil kalde det. Det er egentlig pisse smart. Fordi så tager man den egentlig bare lige og åbner den her ned i, og så hiver du bare lige sådan en lille ind her. Og så er det egentlig bare sådan et stykke papir her, som minder rigtig meget om en vådserviet. Og så kan du tørre selve panelerne af herinde i bilen med den egentlig bare sådan her ud over det hele. Og så bliver det flot og shiny bagefter. Så det vil jeg lige hurtigt gøre i alle de steder, hvor det trænger til det i hvert fald. Og som du kan se her, så er der egentlig møghamrende beskidt nede i sådan nogle kopholder her. Det fjerner de her egentlig bare super nemt og rigtig, rigtig hurtigt. Finish, gadinis, og så når du er færdig med at bruge dem, så tager du dem egentlig bare og kyler lige direkte ud i skraldespanden. Det er i hvert fald smart. Dem kan du købe i Biltema, til Hansen og Bilka Høj, sandsynligt også alle mulige steder. Jeg triller lige hurtigt over i bilhallen, eller vaskehallen, eller hvad det hedder, så lige får vasket bilen udvendigt, så den også bare lige siger lækker. Når så imens jeg lige stod her og ventede, så kom jeg lige til at kigge på skiltet, der stod her, at man bare kunne gå ind og hente en gratis kop kaffe, mens man vaskede sin bil. Så der er åbenbart med i prisen. Det er nu egentlig lækkert nok. Så er bilen blevet færdig vasket. Og som du kan se, den er jo shiny og lækker rent igen. Jeg har simpelthen lige fundet endnu et mega fedt eksperiment. Og hvis du ikke har regnet det ud, så elsker jeg eksperimenter, og især den her slags. For det er en, hvor du skal bruge en parfume, skal du bruge en tom dåse, en kniv og en engangs ting. Og det egentlig handler om, det er, at du kan simpelthen få den der engangskop til at flyve den der retning der, når du tænder ild i det på den helt rigtige måde. Det du starter med, det er at hive fat i din sodavandsdåse her, og så skal du have skåret selve indmadstoppen her ud med en kniv, og så hiver du det her metal her ud af den. Og så tager du kniven og laver et lille hul her nede på, hvad skal man sige, bagsiden af den. Og så gør du egentlig bare en faste kop klar. Og ja, det er egentlig så simpelt. Og det du så gør, inden det er, at du skal til at affyre den, det er, at du hiver fat i selve din parfume her, og så giver du en par sprøjt ned i den, og så tager du din kop, bum, og så tænder du ild her nede i bunden, og så ser vi, om den her den nok skal flyve afsted, når jeg gør det. Så lad os prøve at se, om det virker, når jeg tænder lighteren her nede i bunden på den. Jeg tror, der skal lige en anelse mere deodorant ned i, og så flyver den altså lidt længere. Så er vi klar igen. Nej, hvor er der bare skrald på, når den flyver afsted. Det er altså grineren nok. Jeg indrømmer, at det her det er måske en smule dumt og ekstremt farligt. Så hvis du har lyst til at gøre det her derhjemme, så gør det sammen med en voksen, som tager ansvaret for det. For når det er, du bruger deodorant, det er en gasform, og du tænder ild i det, så er det ikke helt ufarligt. Det vil jeg godt indrømme. Jeg er simpelthen lige gjort klar til, at jeg skal til at optage en ny shorties video. Så jeg har lige stillet kameraet her. Og så min lidt åndssvage idé, jeg har fået, er, at Buller han skal sidde herinde i legehuset sammen med de her ting her til sandkassen. Og så skal han have lavet en sandkage til mor. Og det er hun jo, som du nok har allerede regnet ud, pisse ligeglad med. Jeg tænker, det er det, jeg vil prøve at skyde i dag i hvert fald. Jeg vil lige starte med at tage Buller brillerne på, og så den mere eller mindre opslidte bøllehat her, og så vil jeg egentlig bare komme i gang med at få skudt videoen. Så er det bare lige hurtigt at tage jakken på, og så kan vi lege mor-karakter. Ja, Bulla, det kan man da ikke spise. Det der ulækker, det knaster sig ind i tænderne. Han er altså for ulækker. Af med den her lorte på ryg igen. Jeg tror, at det blev en ganske okay video i hvert fald. Hver eneste gang, når det er ude at optage min video,
så føler jeg mig en smule stresset, men når jeg kommer ind i bilen og kigger på uret der, så føler jeg egentlig bare, at jeg har god tid. Men når jeg kigger her på min telefon, så er jeg egentlig ret stresset. Og det har jeg ikke lige helt registreret, at det var to forskellige tider, jeg gik og kiggede på i løbet af i dag. Det er jo fordi, vi er rykket til sommertid. Men skriv lige ned i kommentarsporet, hvis du heller ikke vidste, hvad dag vi gik til sommertid. For jeg var altså ikke lige klar over det. Jeg er simpelthen lige været ude at hente en helt ny Nintendo Switch. Og grunden til, at jeg har været ude at bruge penge på den, er sådan set fordi, at min gamle Game Boy her, som jeg købte dengang jeg var 11 år, den kan ikke mere. Så derfor så trængte det nok også til fornyelse. Men jeg er rigtig glad for den, for man kan nemlig spille Super Mario på den. Jeg synes, der er noget nostalgisk og noget sådan gammeldags over, at man kan sidde med den i hånden, og så sidde og spille på den, for det minder mig nemlig om dengang, jeg var dreng. Men prøv lige at skrive hernede i kommentarsporet, hvad der er dit yndlingsspil. Jeg er helt pjattet med Super Mario. Vi skal i hvert fald lige se på den, og se hvordan den ser ud, og så prøver jeg at stille den op, og så tager jeg mit første spil Super Mario Kart på den. Det glæder mig faktisk ret meget til. Lad os prøve at unboxe den. Det første, man ser, når man kommer ind i kassen, det er simpelthen de her to, joystick her, du skal sætte på selve skærmen, der er her. Og ja, det er jo egentlig det. Hvad gemmer der sig så egentlig under? Det ved jeg faktisk ikke, hvad er. Alt muligt andet vil lige finde ud af, hvad er. Men det er simpelthen det, der var i kassen. Og så er det jo egentlig bare lige at få pillet, de her joysticks her ud af selve plastikken. Og så har vi skærmen her. Og så skulle man på en eller anden måde bare kunne slide dem her i her. Lomme. Nå, men det mindste, den lige tænder, hvad er det her egentlig? Nå, det er den der, du skal bruge, når det er, du skal koble den på selve fjernsynet. Så skal man bruge den her til at lige at sige ned i. Og yes, den her, hvor det er, du kan sætte de der joysticks i, når du skal spille den på computeren. Jeg vil lige hurtigt koble den op på og sætte den op til mig, og så kan vi lige prøve at gennemgå den lidt bagefter. Så har jeg endelig fået sat den op, og det tog det er jo en dybde også sin tid, for det drillede mig lidt med min netværk, men nu er den kommet på. Ja, den ser sådan her ud, og jeg er mega fan af, den er hvid, for det er sådan neutral i udseendet, og det kan jeg egentlig ret godt lide. Jeg tænker, at vi skal prøve at have fået plukket det der Super Mario i, og finde ud af, hvordan den er at spille på. Det vil jeg lige hurtigt finde ud af. Okay, så en stor kasse for surprise, sådan en lille ting her. Det er åndssvært. Og så lige med det samme, når det er, du sætter spillet i, så kommer den faktisk bare frem her på skærmen, og man kan begynde at loade den klar, tror jeg. Jeg tror, jeg har styr på det. Så begynder den i hvert fald nu at loade spillet frem, stille og roligt her. Inden læser noget, der tager 5 minutter. Hvad fanden er det, der står? Nå, det er også dumt, Jens. Det er jo fordi, den er ved at installere selve spillet her på min enhed lige nu. Så den er ved at trække den ned fra nettet af og installere den på den, så... Så ligner det et eller andet. Jeg i hvert fald begynder at kante noget på den, tror jeg. Mario Kart! Så fik den installeret spillet, så nu må vi se, om jeg forstår det. Det er spændende det her, synes jeg bare nok. Så er vi ved at være klar. Langt om længe. Det så faktisk også sin tid, det her ved godt ind om. Så skal man styre den her over. Ja. Men hvordan fanden får de andre mere fart på end mig? Jeg tænker også, at det måske er pissekedeligt at sidde og se på mig, der sidder og spiller Super Mario på en Nintendo. Men jeg synes, det er meget hammerende grineren, og jeg er faktisk ret glad for det her køb her. Skriv ned i kommentarsporet, hvis det er, du godt kunne tænke dig, at jeg begyndte at livestreame, når det er, jeg sidder og spiller på sådan en her. For jeg mener, efter sine, man faktisk godt kan koble den op via OBS, så man kan livestreame herinde på YouTube eller sådan et eller andet med den. Og ellers, så husk, det er nemt, det er lækkert, og det er dejligt at abonnere til den her kanal. Og ellers, så må du bare have det rigtig godt, til vi ses igen. Hej.